Hej derude. I dag der er det den 24. februar, og i denne video der skal jeg filme jer en 3-dages træningsblog i februar måned. Og så har jeg også lige fået noget nyt ind ad døren, som jeg har tænkt mig at vise jer senere i denne video. Men lad os komme i tøjet og ud på rammen. Vi er ude på rammen, og dagens træning det står på 2 timer Easy Endurance. Så ja, det er bare egentlig at få benene rundt i små 2 timer. Og så derefter så står der på noget styrketræning i aften. Så let's get it. I'm more than just an option. Hey, hey, hey. Det her, det er min nye teamcykel. Her har vi sæsonens racekværn fra Giant Store Andreas Lund. Dette er en Giant Propel Advance i farven Mercury, og det er udstyret med en Shimano Ultegra geargruppe. Og så har jeg fundet udstyret med Ceramic Speed over det hele, samt et Magene Theo vatcranksæt med 170 pedalarm, hvilket jeg er gået ned til, efter jeg har kørt med 172,5. Og ellers står den bare pivfræk, og den er mindst lige så hurtig som sidste års model, hvis ikke endnu hurtigere. Jeg er kommet hjem til Mr. Emil Clausen, og man kan godt se, at der er plusgrader udenfor, fordi rocker en ledecykel, og Emil der også rocker hans nye teamkværn. Så det er ikke nogen god vilje. Emil er også 2 timer på programmet. Jeg mangler lidt over en time, så I doubt you'll find another. Hey, hey, hey. So every single summer. Hey, hey. vi var få kørt lidt tid på den nye cykel. Og generelt så synes jeg, at følelsen det er sgu meget det samme som før, fordi det er stort set den samme model. Der er lige et år i forskel, så det er 26 modellen den her. Men ellers spiller det sgu lige så meget som jeg gjorde sidste år. Og ellers ja, så den er bare pisse fræk. Ja, det er min Argon også. Min nitrogen. Nope. Ciao for now. Så er jeg hjemme for træning, og nu spiser jeg lige en hurtig frokost med nogle rugbrødsmadder og en salat. Og hej Marianne, du er lidt forkælet, det er Habibi også. Men jeg får lige spist det, og så hopper jeg over i gym, så følg med. money shit, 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 money shit. I can tell that money's got you working. We've been talking for so long now. I dag der står den på dødløft som fokus, hvor hver anden stykke træning er det med squat fokus. I dag er det med dødløft, og så one leg bænkpres, nogle squat jumps, og så lige lidt upper body work, og så selvfølgelig core træning. Så nu er jeg i gang med dødløftene, og jeg har kørt i et sæt mere end hvad jeg plejer. Og ja, det er lige fordi at jeg er lige kommet hjem for en måned i Spanien, og på lørdag, så om 5 dage, der tager jeg afsted på træningslejr med holdet til Spanien igen. Så derfor så har jeg ikke så meget volumen på cyklen. Det er også derfor jeg havde en lidt let træning i dag, så derfor kører jeg lige et ekstra sæt på styrken. Det så ikke går så meget over min træning. Og så lige i morgen og i overmorgen har jeg lige noget intensitet i min træning. Men det er lige så meget for lige at holde kroppen i gang, og så stadig push progressen. Men let's get it. What's going down? Oh, girl, you look good. Want you back that ass up? You a fine motherfucker. Want you back that ass up? Call me Big Daddy. Want you back that ass up? Girl, who was you playing with? Back that ass up. You're working with some ass, yeah. You bad, yeah. Girl, you're working with some ass, yeah. You bad, yeah. I know he
messed up, but let a real nigga make it right. Let a real nigga make it right. You deserve that much. Let me put something in your life. Let me put something in your life. Put something in your life. You telling me it's only been a couple other people that you've been with. I'ma trust you. I'ma give you the benefit of the doubt, and I'ma love you. You can even. Faxe Kondi-vand og pokeball, så bliver det ikke bedre. Godmorgen, dag 2, og i dag står der 4 timer på programmet. Jeg er lige nu i gang med at blande noget energi med Giler og Winegums for holdets sponsor for Endurance. Og så blander vi et eget pulver i dunken. Jeg prøver omkring at ramme cirka 105 gram kulhydrater i timen i dag. Så ja, det bliver en high calorie dag, men jeg skal. Ind og ud, prøv med dig, ikke noget at snakke om. Lever livet som jeg vil, tæt på farzonen. Har det godt, har det fint, har det pragtfuldt. Jeg har kvinder, har veninder. Så er vi på rammen. Jeg har mødt min kompagnon Emil. Og han har 3 timer på programmet. Jeg har 4 timer, hvor 3 warm-up spurter. Så har jeg 3 gange 30 minutter. Så 90 minutter i alt. Med sub threshold, hvor altså så lige under tærsklen, og så er det hvor hver 4. minut, der har jeg 20 sekunder spike på en intensitet, som føles, hvor når jeg sidder ned, så kan man ligesom have lyst til at rejse op og spurte. Første 30 minutter, let's get it. Whoa, whoa. Back in that mode. 2-3 whole game back in that mode. Back in that bag I was in with the bros. Wipe a nigga nose like his ass got a cold. Hop out the road. Don't nobody gotta know who got the hoes. Fuck what you got, I got the chose. On and off, I'm the one with the bows that got the good nose. Speaking of hoes, I'm really the one that bitch chose. Offset. Niggas say he made set, make another one. Lost a bad last year, got another one. Lost a bitch last year, got another one. And another one. And another one. Scrape the rounds on the lamb, got the colorness. Bitch so bad, got me stuttering. Put her on the PJ, the group chat, loving her. Go y'all luggage, the bag in the bucket. What's a meal to a nigga? Spinning shit like I ain't got bills, little nigga. I spin shit, little nigga. What's a meal to a nigga? Don't make me buy you what your deal, little nigga. Special. I put the wide body kid up on a Tesla. Special. Keep it strong, got me feeling like a wrestler. 9 zeros on the left for the Så har vi kørt 30 minutter, og jeg mangler den sidste. Og den sidste er uden spike, så det var 30 minutter direkte. Prøv lige at komme, Emil. Og Emil fryser lidt, men jeg skal lige have drukket den her færdig. Emil han Fryser lidt. Ja. det regner udenfor, og ja. Jeg har kørt 2 timer, mangler 2 timer, og så lige den der 31 minutter. Og nu skal vi videre. Tredje og sidste 30 minutter så kører. Det gik finurligt. Og nu der mangler 40 minutter før træningen er færdig. Jeg har 274 watt i gennemsnit. Og ja, 310 watt i normalized power. Så det er en god dag på rammen. 3.300 kalorier forbrændt indtil videre, eller kilojoule på Garmin, så life is good. Godmorgen til dag 3 og sidste dag i den her video. Jeg har 4 timer på programmet i dag, og så skal jeg også lige smutte forbi min sponsor Ultimate Body Coach til en behandling, inden jeg tager afsted på træningslejr med holdet på lørdag, så som 2 dage. Og ja, så har jeg lige fået bikset noget morgenmad sammen. Min Unbroken og min vitaminpille også. Og så, har jeg fået stillet nogle spørgsmål på Instagram, som jeg vil svare på i løbet af den her dag. Så altså ude på rammen, og så imens jeg også er til behandling. Og ellers så vil jeg tage igennem, hvad træningen står på, når jeg er ude på rammen.
Så er der blevet kørt 20 minutter af dagens træning. Og som sagt, så har jeg 4,5 timer på programmet i dag. Med easy endurance som transport pace. Men så med en masse spurter. Jeg har 4x8 sekunder spurter i første time. 3x15 sekunder spurter i anden time. Så har jeg 22 sekunder spurter i tredje time. Og 31 sekunder i fjerde time. Så det skal nok blive hårdt, men det er sgu lækkert. Vi ser frem til varmere dage sydpå. Selvom det her faktisk ikke er så slemt. Da der i dag er 6 grader, så det skal lige tage overskue. Så er første sæt kørt. Det var lige 8 sekunder spurter. Og jeg synes det gik fint nok. Jeg peakede maksimalt 189. Og der peakede omkring de 1430 til 1448. Så fin start på dagens træning. Og der tænkte jeg, at det også var passende at svare på det mest efterspurgte spørgsmål på min Instagram. Nemlig det klassiske med, hvad min FTP er. Og så også, hvad mit target FTP er ved sæsonstart. Og der må jeg jo bare sige, at jeg egentlig ikke gør mig særlig meget i FTP-test. Men derimod kører laktattest. Og dermed også kigger på LT2. Hvor at min LT2 ved sæsonstart sidste år var på 382. Og med den følelse jeg har nu, og de tal jeg kører, så satser jeg på og tror på, at den er øget lidt til den her sæsonstart. Men det må tiden jo vise. Føj for den lede. Vi er færdige med andet sæt med de 3 15 sekunder spurter. Og det begynder at kunne mærkes i benene, når man kommer op i de 15 sekunder. Og det bliver jo kun værre, når jeg skal køre de 22 sekunder og også 30 sekunder. Men jeg tænkte nu, hvor jeg alligevel sidder her og lige får pulsen, så kan jeg svare på et par spørgsmål. Og jeg har fået et spørgsmål her fra Tobias Svare, min gode ven, som spørger, hvorfor han aldrig er med på mine videoer. Og Tobias, det kan du måske tænke lidt over. Men smid et like og måske skriv i kommentaren, hvad Tobias og jeg kan optage. Så kan det være, at han får lov til at komme med på kanalen. Og lad os lige tage endnu et spørgsmål. Der er en, der skriver, hvad min mening om mit aerocoach-styr er. Jeg kan lige få lov at se her. Jeg synes sgu det spiller, selvom der jo kommer de nye styreregler. Men jeg vil jo ikke køre med det, hvis jeg ikke synes det var godt. Så det er jo lidt min mening om styret. Men lad os komme ud, få trådt lidt mere, og så få kørt nogle 20 sekunder spurter. Jeg har hentet Emil, og han har 1,5 time på programmet, så vi kan lige køre lidt sammen her. Men hvis jeg lige skal svare på endnu et spørgsmål, så er der blevet spurgt, hvem min all-time favorite teammate er. Og det synes jeg er meget passende, hvor Emil er en tidligere teammate. Men jeg må sige, at ham der bor lige herovre, Patrick Frødkær, han ligger højt på listen. Både gennem Team Fensmark, men også igennem NBC. Og ellers alle mine teammates på Team Fensmark. Men if you know, you know. Men ellers ham der har stillet spørgsmål af Arke, han ligger også højt, selvom at du er svensker. Og ellers har vi jo MVP, powerbanken Mats, som er også en god holdkammerat. Men hvad siger vi til det, Emil? Jeg er lidt skuffet over, at jeg ikke ligger øverst på listen, men det er jo sådan, det er. Det er jo sådan, det er. Du blev da nævnt. Ja. Ja. Nå, og så fik jeg egentlig bare at vide, at det var ikke som sådan et spørgsmål, men at der er en, der har skrevet, at han nåede at se videoerne og synes, det var pisse fede, men at han også kunne tænke sig at se noget som, eller livet som A-rytter eller et eller andet. Men tak for det, først og fremmest, men også hvis I har andre videoidéer, så kan I lige skrive ned i kommentaren, og så kan det være, at vi får banket noget sammen. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right
Fly, little bird, fly. Det var hårdt. Ja, hvad siger kameramand? Altså, jeg fik helt ondt i benene af at se på det der. Ja. Så er vi færdige med 20 sekundersne. Og nu mangler jeg kun en 30 sekunders. Og derfor er det vel passende, at vi tager endnu et spørgsmål. Og det er den klassiske, i hvert fald på den her kanal. Og det er, what's the quote of the day? Og her kan jeg jo bare sige, quote of the day er, work hard, play harder. Så er jeg færdig. Jeg er fandme også på tide. Det kan være, at vi lige kan få et lille sneak peek ind til de event. Jeg peaker 1217 i mine 30 sekunder. Så jeg prøver at gøre det lidt mere kontrolleret end de kortere spurter. Fordi den er så lang. Men jeg lavede den 5 sekunder før og 5 sekunder efter jeg startede. 30 sekunder. Og der havde jeg 897 watt. Så det havde jeg 39 sekunder. Og jeg spurgte kun 30 af dem. Så måske omkring de 1000 jeg kørte. Jeg var sgu lidt kvæstet her i dag. I hvert fald op i hovedet her til sidst. Hvad med dig, Emil? Hvad siger du? Ja, det så hårdt ud igen. Ja. Ikke så meget andet at sige end det. Ciao for now. Så er jeg kommet til behandling, og derfor tænkte jeg, at det var passende at svare på endnu et spørgsmål. Og måske et lidt mere reflekterende spørgsmål, nu hvor jeg ikke sidder på cyklen. Og der har jeg fået stillet, hvad min 2026 mål er. Og min mål for 2026, jeg vil ikke sige, om det er simple, men det er i hvert fald at sætte næste skridt i min karriere. Og det vil jeg gøre igennem at gøre de rigtige ting om og om igen. Være consistent. Sidde i finalerne hver gang. Og så det er ikke ensbetydende med, at jeg skal vinde alle løb, jeg kører. Men det vil selvfølgelig være fedt at få hul på sejrsbylden i mine seniorår. Så ja, det er min mål for 2026-sæsonen. Så sidder jeg her på Brixen, og Gitte her, der er Ultimate Body Coach. Hvad er det, vi er i gang med? Vi er i gang med at lave copy, så vi forbedrer Augustes restitution efter de hårde træninger. Og så han forhåbentlig kan præstere bedre under løb. Det er klasse, og så er vi klar til træningslejr. Så har jeg også fået et spørgsmål, der hedder, what is your inspiration behind making your videos? Og der må jeg sige, først og fremmest så gør jeg det egentlig for min egen skyld, fordi jeg synes det er sjovt og hyggeligt at sidde og arbejde og lave med. Og ellers så vil jeg egentlig bare gerne vise, at der er flere forskellige veje i cykling. Og så vil jeg jo gerne vise, hvordan livet er som en ambitiøs cykelrytter. Og at man sagtens kan drømme stort og arbejde målrettet, selvom at man måske ikke kommer direkte ind på et World Tour hold eller et Devo hold efter sin juniorår, men at man også kan komme ind i den danske A-klasse og arbejde sig videre derfra. Hej vloggen. Så har jeg fået trænet i dag, været til behandling og fået svar på nogle af jeres spørgsmål. Så hermed er det også slutningen for den her video og den her træningsblog i februar måned. Så derfor, der synes jeg i hvert fald, at jeg får en velfortjent hjemmelavet pizza. Og så ellers, ja, så skal jeg lige have pakket lidt, og så rejser jeg sydpå med holdet ned på træningslejr. Så tak for at sætte med i hvert fald. Det har været en fornøjelse fra min side at lave videoen. Og jeg håber, I nytte den, som altid. Og så, ja, så må I meget gerne like og skrive, hvis der er noget andet, I vil se, som jeg også har nævnt tidligere. Og ellers tror jeg også, Marianne siger
Tak fordi I har set med, og på gensyn.